Jamen, vi vælger Kolding Fjord, fordi vi synes, det er først og fremmest et rigtig dejligt sted at holde vores konference. Det er nogle gode omgivelser, og jeg synes, det er nogle fine service, vi får her. Og så har vi også valgt på grund af placeringen, fordi vores medlemmer kommer fra hele Danmark, og det tager nogenlunde lige lang tid, om du kommer op fra Nordjylland, eller om du kommer fra København. Og vi skal tilgodese alle medlemmer, når vi sådan ligesom placerer vores landskursus. Så derfor synes jeg, Kolding Fjord ligger meget godt lige midt i det hele. Vi bruger Conference Manager, og vi bruger det på den måde, at medlemmerne kan gå ind og melde sig til direkte på hotellet. Eller vi opretter det som en begivenhed, og så lægger vi et link op på vores hjemmeside, og vores medlemmer bliver inviteret til den her konference. Og så kan man via det link, så ryger man ind direkte på landskursets begivenhed, som er oprettet i Conference Manager. Og så kan man simpelthen gå ind og vælge den pakke, som man nu engang skal deltage under, om det er sådan en helt kursuspakke med overnatning, eller om det er en dagspakke. Tidligere havde vi Dansk Sygeplejeråd til at hjælpe os med mange af de her forskellige ting, og man kan sige, så skulle vi have en kontakt over til Dansk Sygeplejeråd, og vi skulle også have en kontakt til hotellet, hvor man kan sige, nu kører det hele et sted, og det er via hotellet. Og så kører det via en kontaktperson på hotellet. Så man kan sige, når jeg har kontakt til den kontaktperson, så er det ligesom lidt nemmere, at vi skal ikke igennem mange forskellige. Vi har jo et stort samarbejde med vores udstillere, fordi det er jo dem, der forhandler og producerer vores stomiprodukter. Så vi har en stor interesse i at komme over og se, hvad det er, de kan tilbyde vores stomipatienter. Det er et rigtig godt samarbejde. Og det er nemt, at det er hotellet, der står for alt omkring det med udstillerne. Så der har vi ikke så mange arbejdsopgaver. Vi koncentrerer os om det faglige indhold i programmet, og så den anden del, den tager hotellet sig af i forhold til booking og hvordan standene skal placeres. Selvfølgelig har vi et input, når det hele er udarbejdet, og vi sparer undervejs med hotellet, men ellers så er det ligesom ikke os, der står for den del.